Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag skal vi huske. Skal vi lave en lille knæk? Se, det er den her. I Kolding Storcenter indtil den 25. februar, så stopper det. Og I kan møde os hernede indtil den 25. februar, ikke? Næsten. Okay, nu sætter jeg mig ned. Skal jeg køre? Mathias, skal jeg køre med kameraet? Jeg kører med kameraet. Men næste gang gør jeg. Nu, gør nu. Stop. Stop for satan. Shit. Fuck, man. Nej. Vi skal op igen. Ja, du holder kameraet. Okay, men kan du godt lige holde det på vej op? Ja. Fordi jeg skal med de her trapper. Fuck, den er vild jo. Det er så store tog slog jeg, fordi... Hvad? Med store tog. Lige her. Vi bøvler lidt med at få den op, bare Mathias, fordi der er så mange i kø. Ja, nu holder du. Husk at filme den her, mens du kører. Du skal nærmest ikke holde ved. Okay. Jeg sætter mig ned nu. Ja. Skal jeg give dig et skub? Okay. Nej, ikke nu. Okay. Er I klar? Altså, 3, 2. Ja! Ligesom Tak fordi I så med.